Hej. Denne video den kommer til at handle om elektricitet, og til at starte med, der vil jeg gerne snakke om ladning. Ladning den betegnes med symbolet Q, og SI-enheden for ladning det er C, som måles i coulomb. Ladning det er en egenskab, som forskellige partikler kan have, som for eksempel elektroner eller protoner. Og elektronerne de er negativt ladet, og protonerne de er positivt ladet. Og ladninger de har den egenskab, at hvis de har den samme ladning, så frastødes de, og hvis de har den modsatte ladning, så tiltrækker de hinanden. Så det der fastholder elektronerne i et atom, det er de positivt ladede protoner i atomkernen. Og her der har vi ladningen på en elektron og en proton. Ladningen for en elektron det er minus 1,602 gange 10 i minus 19 coulomb. Så ladningen for en enkelt elektron den er meget lille, men ladningen for 1 coulomb den er til gengæld meget stor. Og coulombkræfterne de kan beskrives med Coulombs lov, som er den vi har her. Og coulombkræfterne det er coulombkonstanten gange ladningskræfterne i tælleren og divideret med afstanden. Og det der, det er coulombkonstanten. Så det vi kan udlede af den her formel, det er, at hvis der er meget høje ladninger der i tælleren, så vil coulombkræfterne blive meget store. Noget andet vi kan udlede fra formlen, det er, at hvis afstanden den er meget stor, så vil coulombkræfterne være mindre. Og her der har vi en tegning af et elektrisk kredsløb. Tegningen den viser, at en elektrisk strøm den går fra plus mod minus. Og elektronerne de bevæger sig mod strømstyrken, som symbolet I symboliserer. Og i sådan et kredsløb, der er der nogle ledere, og det er oftest metaller, eller det er metaller, fordi metaller de er gode ledere. Og årsagen til, at metaller er gode ledere, det skyldes, at elektronerne de er frie i det, man kalder for en elektronsky. Så de er derfor gode til at lede ladningerne. Og her der har vi et billede, der skal forestille en ballon, som er blevet knuppet op af noget hår. Og elektronerne på overfladen af ballonen, de er blevet ensrettet, og de vil nu kunne tiltrække for eksempel et papir, altså de positivt ladede protoner i papiret. Det var ladning. Nu vil jeg snakke om strømstyrke. Strømstyrke det betegnes med symbolet I, og det måles i ampere. SI-enheden for strøm er A, og man kan måle strømstyrken i et amperemeter. Og begrebet strøm det betyder ladning per tidsenhed. Og hvis vi kigger på den her formel, så kan vi se, at I er lig med delta Q divideret med delta T. Og det kan man også skrive som ladning per sekund er lig med A. Hvis vi kigger på den her tegning, den illustrerer en leder, hvor der er nogle elektroner, der går mod positiv eller plus. Og så har vi strømstyrken, der går den modsatte vej. Og det et amperemeter gør, det er, at den måler, hvor mange elektroner, der passerer i et sekund netop lige der. Så hvis der passerer mange elektroner der i sekundet, så er der er så mange ampere. Og så er enheden høj. Upsi. Og så nu vil jeg gerne snakke om spændingsfaldet. Spændingsfaldet betegnes med symbolet U. SI-enheden for spænding det er volt og måles med et voltmeter. Og her der har vi formlen for det. Volt det er joule divideret med coulomb. Og her der har vi en anden formel, som siger, at spændingsfaldet det er energien divideret med coulomb. Ud fra den formel der kan vi udlede, at spændingsfaldet beskriver, hvor meget energi per ladningsenhed et elektrisk kredsløb for eksempel kan aflevere til en pære. Så det er det med spændingsfaldet. Og hvis der ikke er noget spændingsfald i et elektrisk kredsløb, så vil strømmen ikke kunne løbe igennem kredsløbet.
Så vil jeg snakke om effekt. Symbolet for effekten det er P, og S-enheden for effekt det er watt. Og her der har vi en anden formel, som viser, at effekten det er spændingsfeltet gange strømstyrken. Den kan også skrive sådan her. Man kan skrive spændingsfeltet som joule per coulomb gange strømstyrken, som er coulomb per sekund. Serierne de går ud med hinanden, og tilbage der har vi joule per sekund, som er enheden for effekten. Og effekten der betegner sig for, hvor meget energi komponentet forbruger per tidsenhed. Nu til sidst vil jeg gerne snakke om resistans. Resistans betegnes med symbolet R, og S-enheden for resistans er ohm. Resistans af elektrisk modstand betegnes som elektrisk energitab i form af varmeudvikling. Og resistans er en størrelse, der afhænger af objektets geometriske udformning og det materiale, objektet er gjort af. Resistans afhænger af 3 ting. Lederens længde. Jo længere lederen er, des større er energitabet. Resistiviteten for det stof, lederen er lavet af, og lederens tværsnitsareal. Jo større areal, des mindre energitab. Og så hvis vi kigger på den her formel, så kan vi se, at resistansen det er lige med længden af lederen divideret med arealet gange rho, som i dette tilfælde betyder resistivitet. Og der er forskel på de forskellige materialers resistivitet. Og det vi kan udlede af den her formel, det er, at jo længere lederen er, jo større vil resistansen være. Og noget andet vi kan udlede fra den her formel, det er, at jo større arealet er, jo mindre vil resistansen være. Også hvis der for eksempel løber en strøm igennem et kredsløb, så hvis strømmen løber igennem en pære, så vil der opstå noget modstand, fordi at der bliver udviklet noget varme i den tråd, og det er varme som lyser. Og den varme i tråden, den har en modstand på de elektroner, som rører igennem kredsløbet. Så de vil sådan forhindre elektronerne. Og så lige en vigtig ting, jeg glemte at nævne, det var ladning. For eksempel her der har vi kredsløb, og det der løber igennem kredsløbet, det er elektroner eller protoner. Ja, det var så det.